Bo Zinck, den sejr, som I fik over Dalum i dag, hvilken betydning har den sådan både nu og måske også lidt fremadrettet? Jamen, udover det naturlige svar 3 point, så har den med indsatsen i dag en stor betydning. Det var anden sejr af træk, og i dag gav vi næsten ingenting væk rent defensivt, og så gå ud igen på det parameter anden gang i træk, vi holder 0. Og tredje kamp i træk, vi har vel ikke givet anden 3-4 chancer væk på de sidste tre kampe. Og spillemæssigt blev vi bedre og bedre i løbet af kampen, og især anden halvleg, vi sad tungt på det, synes jeg. Havde bolden mest i kampen, man var bedst på bolden i anden halvleg og får skabt nogle rigtig, rigtig fine chancer af kampen igennem. Og burde også, vi var i hvert fald tættere på 3-0, vi var på at reducere, så jeg håber, det er startskuddet, også med den offensive del, at vi ruller løs. Nu har vi i hvert fald fået endnu mere selvtillid, og så rigtig fornuftigt ud i dag. Og jamen, det var en fantastisk dejlig sejr, det må jeg sige. Så vi ser frem til et topopgør, i hvert fald mod Kolding på lørdag hjemme, og det glæder vi os selv til.